Goddag sammen og velkommen til Fox Games. I dag, guys, er vi her med tilbage med noget mere GTA 5 by Vim ind på Danish RP. Og hvor er det bare mega awesome. Husk lige at ansøge herinde til søren, hvis I ikke gjort det nu. Hvis I har lyst til at spille med mig, man skal altså være 15 plus for at spille herinde. Og det beklager jeg til jer, der gør det. Men ellers så håber jeg selvfølgelig, at I nyder videoen. Jeg håber, at I alle sammen kommer rigtig godt ind i det nye år. At I havde et fantastisk nyt år. I har alle jeres 10 fingre med jer, jeres 2 øjne og ører og hvad der ellers hører til dertil. Men ellers er jeg så ved at sige, at min computer jo virker igen, og jeg har noget tilbage, og det er mega fedt. I hvert fald, vi går i gang med at spille noget mere 5M nu. Nyd videoen her, det kommer til at blive en mega fed video med masser af fedt content. Vi ses i næste video, og så må I nyde den her video. Hej hej! Bravo, 10.43 fremme på scenen. Stort uheld med en lastbil og flere biler. Goddag, goddag. Hvad er der sket her? Jamen, jeg kører ind i banden. Der var sådan, at folk kører jo med lastbil hele tiden, fordi jeg mener, de kan komme forbi. Ja, okay, lige 2 sekunder. Ja. Jeg tror, der er okay styr på derude. Jeg ved ikke, om vi har nogen læger i byen. Ved vi det, skift? Den er negativ. Okay, det er modtaget. Men PT, altså der holder en lidt stor lastbil derude, og jeg tror ikke, der er mulighed for at få mekanikere ud heller ikke. Så jeg tror muligvis, at vi skal se, om vi kan få den væk på en anden måde. Så det kan godt være, at vi skal lære en ekstra vogn herude, hvis vi skal eventuelt have trukket den væk eller noget. Skift. Ja, vi er forvej. Ja, der kommer lige en patruljevogn mere herude, så vi ser, om vi kan få trukket den væk med vores patruljevogn. Jeg kan også se, det går ikke så godt. Okay, tak for det. Men altså, hvad var det, du sagde, der var sket? Jamen jeg kommer egentlig bare kørende her, og så jeg med en ret høj hastighed, og så når jeg sgu ikke lige her på bremsen ned, jo så kører bilen foran mig, så kommer jeg sgu til at køre direkte ind i banden. Ja, hvad er det, du transporterer? Ikke noget, jeg er på vej op og transporterer noget. Nå, og ved min her? Eller hvad? Ja. Okay, har du noget papir på det? Hvad er mine papirer? Ja, på at du kører med det. Altså, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Jeg har ikke rigtig fået udleveret noget. Nej, okay. Så det vil sige, du har ikke tilladelse til at køre med det, eller hvad? Nej, det har jeg faktisk ikke nu, når jeg kommer til. Okay. Jeg har faktisk ikke kørekort til det. Du har ikke kørekort, siger du? Ikke lige til lastbil. Okay. Prøv lige at stikke mig noget med dit navn på i hvert fald til at starte med. Jo. Kørsel uden førerret første gang, den ligger en bøde på 5.000 kroner. Okay. Så anden gang, så stiger den jo så. Så stiger den til 10. Og tredje gang stiger den til 15.000. Okay. Og så hvis det tredje gang du bliver taget for det, så bliver det køretøj altså også beslaglagt permanent. Det vil sige, vi tager det, staten tager det, og du får det aldrig igen. Bankalarmen er gået, der er bankeri. De har brug for en forhandler, og det bliver valgt, at jeg skal gøre det. Vi skal ind og sørge for, at det ikke går galt. Se med, hvordan det kommer til at ske. For det her, det kan jeg love jer, det er en af de vildeste forhandlinger og situationer, jeg har været med til meget længe, for det var tæt på at gå rigtig galt. Jens, du må ikke binde dig med det der, for vi skal bruge dig til eftersættelse. Okay, det er modtaget. Jeg holder mig ude. Husk lige kort snakke. Ja, kom selv godt lige i tanke om det. Ja, ingen problemer, der står derude. Har vi en anden betjent, der kan tage noget forhandling? Jeg tænker, at 43 kan gøre det. Hallo? Det er politiet. Jeg skal bruge dig med, og det skal være fucking nu, min gidsler lige er ved at dø. Ja, det kan jeg godt forstå. Vi kan sagtens finde ud af noget mad. Jeg vil gerne lige høre, hvor mange er I derinde? Hjælp mig nu for helvede. Vi er 3 mennesker, og jeg har 2 gidsler. 3 mennesker og 2 gidsler, okay. Ja. Ja, okay. Og hvad er det, I gerne vil opnå med det her? Så derfor skal vi lige opnå noget mad i hvert fald til mig okay. og min gidsler. Ellers så gør det i hvert fald bort snart, kan jeg mærke. Ja, jamen det er helt i orden. Det kan vi godt finde ud af. Hvor meget mad har I brug for? Ja, vi skal have to burger til hver og 2 vand til hver. To burger til hver og 2 vand til hver. Okay. Ja, og så vi er jo i alle 5 personer. Ja. Det skal altså gå til. Jeg er jo i alle 5 personer. Hvis nu vi kommer ind med noget mad til jer, kan vi så ikke aftale, at en af gidslerne kommer ud til os? Nej, det kan vi ikke lige finde ud af. I har jo stadig gidsel derinde. Nej, det bliver ikke den mulighed lige nu. Okay. Altså, du skal tænke på, at maden skal komme nu, ellers så kommer de her til at dø, altså. Det er jo sådan, det er, vi finder ud af det hurtigst muligt, ikke? Giv mig 2 sekunder. Ja, okay. De skal bruge noget mad til de gidsler, der er derinde. De er ved at dø af sult, siger han. Eller de er i hvert fald meget, meget, meget sulten, for vi at vide, så vi skal bruge noget mad hurtigst muligt. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har store mængder mad på sig, eller i bilen, eller noget. Vi har. Det er modtaget.
Ja, nå, men vi har i hvert fald mulighed for, at I kan få noget mad. Super, så giv mig... Jeg er på frekvens 2 med dem, så hvis du bare står over mig, så har du frekvensen med de andre. Jeg siger til dem, at vi kommer ind med maden, så får vi også lige lov til at se, at gidslerne er okay, og så får de maden, og så, så tager du derfra. Lige præcis. Yes. Og du fortæller mig også lige, at jeg har haft nogle ting og sager her i løbet af de seneste par dage, så er sikkerheden for, os og for dig, så går vi med ind. Ja, selvfølgelig. Så du får ikke lov til at gå derinde alene, så bare lige nævn det, at vi er med ind, men ja. Det gør ikke noget, det er bare for vores egen sikkerhed, din egen sikkerhed. Ja. Jeg holder den ene af dem, okay? Bare sådan, jeg skal ikke se nogen våben. Ja, du... Der skal ikke se til nogen våben, du har sagt. Du sagde lige før, at det ikke... Ja, jeg sagde bare, vi sigter ikke på jer, I sigter ikke på os. Det er med den SMG, jeg skal fandme heller ikke dø her. Nej. Okay, vi starter lige med, hvem skal tage imod det mad her? Bare, lad os bare kalde ham Sup. Hvem tager imod det mad? Vil du have... Jamen, han kan jo ikke spise selv, vel? Jeg giver maden til dig herovre. Nej, du giver ham til ham derovre, siger jeg. Han er nødt til at blive tilsat af en læger med. Ja, det ser også sådan ud. Han har det vist ikke for godt. Bare giv noget til mig. Ja, igen til dig. Prøv lige... I får mad, og så går det kun af to. Okay. Jeg tænker, vi stormer dem. Ja, lad os lige lave det med over på den anden side vejen. Kom. Men er det ikke også lidt risiko? Risiko. Ja. Afvendt her ved bilen, så... Ja, prøv lige at vende. Jeg bliver her. Nej. Ja, bare kom herover, det er fint. Okay. Planen er som følge, at I to betjente, I stiller jer på hver sin side af hovedgangen derovre, og sørger for, at hvis der er nogen, der løber ud, når vi går ind, så har I dem. Ja. Er det ikke bedre, at vi bliver bag eventuelt cover bag en bil? Bare jo, sådan, selvfølgelig. Ja. Det er også det, jeg mener. I skal bare holde fordøren. Ja. Jean, bare sørge for, at der er ikke nogen, der går ud af fordøren. Jean, får I skyde gislet, hvis han løber ud først, den er bare stor, og hvis I står på siden af døren, så tager I den, der kommer løbet ud sidst. Okay. Nu har vi jo også set, hvordan det ser ud der. Jeg kan også se, hvad du mener. Okay, hvis nu vi har en mand på siden, og eventuelt en foran. Ja. Vi kan jo give os eventuelt se på dem og give dem mulighed for at hvad kan man sige, overgive sig, inden vi skyder, ikke? Nej. Ja, okay. det ved jeg ikke. Det tænker jeg også, men på den anden side, så skal vi ikke nå så langt, at de kan nå at stikke gidsel. Hvis Gisle kommer ud, og han kommer med kniv efter, så er det bare at høvle ham. Så det er kun kniv, eller hvad? Ja, til at starte med, hvis en af jer lige kontakter lærerne. Ja, jeg har kontakt, han er på vej. Okay, super. Hvad hedder det, når nu vi går ind, så er jeres, hvad fanden ringer til mig? Så er... Goddag. Er det nu kone igen, for fanden? Er dårlig timing? Det må man sige. Vi skal bruge dig heroppe nu. Vi skal da ikke bruge hans kone nu, mand. Tak. Nå, han vil lige køre ud senere, når du prøver at sende mig. Når nu mig og Jens, vi går ind af bagindgangen dernede, så er det vigtigt, at du bare taler ørerne af ham for fuld smadret op. Ja. Han skal ikke kunne høre, at vi går ind. Du skal bare snakke op med, som om, at du var Jakob Havgaard. Sagt direkte. Jamen, det er mit speciale. Det gør jeg, men altså, prøv lige vent i hvert fald lige et minut til at lige få fat på ham med at rykke ind. Altså, lad mig lige få fat i ham. Du kalder til, vi hopper tilbage på Radiokanal 1 alle sammen. Ja. Og du kalder mig noget kontakt til ham, og så rykker mig Jens ind, så det kommer til at gå snel. Og lægen hører med. Jeg rykker ind i banken. Vi har to gisler. Du rykker selvfølgelig ikke ind i banken. Nej. Men vi risikerer på grupper, der gemmer lige om bag ambulancen. Lige så det på det allerede. Så har vi en, som hvis der er besvimet af madmangel, lød det til. Han var rigtig sulten, og da vi kom ind og så til ham, der lå på jorden. Så vi skal have ham ud og ses på hurtigst muligt. Det kan være, der kommer til at være knivoffer og skudoffer. Jamen, jeg gemmer mig om bag ambulancen, og bruger det helt klar. Super. Godt. Radio Kanalen, alle sammen. Mig og Jens, vi tager plads. Yes. Og dårlig timing. Tango T her, de kigger ud af fordøren. Yes, jeg er tilbage, og jeg tænker, nu har I fået noget mad og lidt tid til at tænke over det og så videre. Vi har også fået fat på en læge. Jeg sørger for, at de ikke så mig lidt her. Ja. Ja. Altså, vi har jo også fået fat på en læge nu, og lægen holder klar derude til, og eventuelt, hvis det bliver værre for ham, kan I prøve at fortælle mig lidt omkring hans tilstand eller et eller andet? Han har det helt fint. Han er helt lysvågen, ikke også? Men han er bare lige... Okay, han er lysvågen, siger du, eller hvad? Han er helt vågen, men han er bare lige... Ja, okay. Kan du prøve lige at kigge på hans puls, eventuelt, eller noget? Så jeg bare lige har en idé om, hvordan det ser ud der. Så han kan godt snakke, eller hvad? Altså, kan jeg eventuelt høre ham snakke, eller... Ja, han kan snakke mange.
Kan han prøve sådan noget huslet eller et eller andet? Prøver man huslet? Prøv at give ham en lusing eller et eller andet, eller... Det er på tide, ligger ned, lige med det samme. Ligger ned. Jeg vil lige minde jer om, at I selvfølgelig nu kan blive medlem på min kanal for kun 19 kroner om måneden. Hvis I vil at gøre det, så støtter I mig. Hvis I har lavet YouTube, det er mit deltidsjob og noget at lave til mit studie. Uden jer, så kan jeg altså ikke lave lige så mange videoer, som jeg gør lige nu. Så hvis I overvejer at blive medlem for kun 19 kroner og støtte mig på den måde, så får I et specielt badge i chat og kommentarfeltet. Jeres kommentar bliver highlightet mere, så jeg kan have bedre mulighed for at svare på jeres kommentar. I kan få en speciel Discord-rang, og derinde på min Discord, der får I altså også mulighed for, som tak til, at I støtter mig, mulighed for at se LSPDFR plus links, scripts og plugins og alt det, jeg bruger der, samt en lille guide dertil, og samtidig så får I også alt det links og scripts og plugins og alt det, jeg bruger løbende, alt sammen bliver optaget hele tiden til Real Life Mods og GTA 5 Mods, så det er altså super awesome, hvis I godt kunne tænke jer at vide lidt om det. Når I bliver nok medlemmer, så laver jeg altså også nogle videoer, der forklarer de her ting her, sådan noget som tak til jer, der støtter mig. Tusind tak til jer, der har valgt at støtte mig. Der kommer lige nogle af de nyeste medlemmer op her, der har valgt at støtte mig. Vi har faktisk blevet en del medlemmer her på det sidste, så der er kæmpe stor pris på. Tusind tak til jer, der lige har støttet mig. I kommer lige op på skærmen her en gang. Hvor den sidste anden har løbet ud af bagdøren, Johnny. Hvad er status inde i banken? LOL! Så blev han stukket ned! Hvad er status på lægen? Er du her på radioen? Læge, er du på radioen? Hallo? Holy moly, man. Hold da kæft, man. Fanden, hvor fanden er den læge hen? Prøv lige, alle jer, der vil lige trække lige væk fra området, tak. Fordi jeg skal lige snakke med ham her, lægen her, nemlig. Her læge, du er nødt til at komme med mig nu. Kom med. Læg, kom nu, hurtigt. Det er meget kritisk, jeg vores patient har fået forskellige knivstik. Kan vi gå igennem døren? Ja, kom ind for fanden. Jeg er simpelthen, jeg tror, at alle har taget noget. Jeg snupper lige min bil her, patient. Tak for det. Ja, betjentene de har fået knivstik op til 2-3 gange eller sådan noget. Jeg tror muligvis også ved taget. Jeg er jo tvivl om, hvad der sker med ham her i den hvide trøje her, og de to andre, de er blevet skudt forskellige gange. Ja, men jeg kan jo ikke have problem. Jeg kan jo ikke have alle i ambulancen. Nej, det kan jeg sgu godt se, men altså, du må da foretage noget lægehjælp til vores betjente til at starte med i hvert fald. Som vi kan se, folkens, så gik det her fuldstændig ned. Det var lige på nød og næppe, at jeg også selv overlevede. Altså, jeg ved ikke, hvad fanden der skete med alle vores tre betjente, der var inde i banken. De blev til syden, at hun bare stod ned, og de havde guns. Jeg tror, de kom en smule for tæt på dem. Hvilket jeg også gjorde. Jeg mistede også fuldstændig overblik, men det lykkedes mig at redde dagen på fat i bankrøven, og vi fik fat i pengene. Vi fik vores betjente op og overlevede. Desværre døde alle gidslerne, og man kan, jeg ved ikke, man kan sige desværre, at de der goddamn bankrøver, de døde, men de døde altså også. Og dermed er folkshelten redder dagen. Nej, nu skal nok stoppe. Det var i hvert fald også alt, hvad jeg havde til at få den her gang. Folkens, tusind tak for med på den her video. Hvis du synes, det var god, vær sikker på at trykke på like-knappen. Smadre like-knappen, så ved, at den eksploderer fuldstændig. Og ellers er der ikke så meget at sige, at hvis du er ny, vær med klar at subscribe. Så husk selvfølgelig også at smide subscribe, fordi så kan du holde op til at komme i videoer. Og har du ikke lige subscribe nu, eller har du subscribe tidligere, så husk også at trykke på klokken, så du 120% sikker på aldrig at glemme en video. Vi ses. Det var Fox Games her. Hej, hej.